22-årige Eldin Seljo-Agovic fra Aarhus gør sig klar til at tage ned og træne. Fitnesscenteret ligger lige på den anden side af gaden. Eldin træner 5 gange om ugen med 2 klare mål. For at komme i bedre form, se lidt bedre ud. Eldin bruger proteinpulver hver dag. 1 proteinshake lige efter træning, og 1 før han går i seng. Man er bedre, når man indtager det protein der. Bare få noget ekstra kosttilskud. Protein er jo byggestenen for vores krop og for vores muskler, hvis vi tager det sådan i træningsøje med. Så uden protein, så kan vi jo ikke opretholde vores muskelmasse. Pulveret er jo med til, at det indeholder jo hovedsageligt protein. Hvis man vil opbygge muskelmasse, så vil man gerne optimere ens muskelopbygning. Og det vil sige, at man går ind og stimulerer muskelproteinsyntesen lige efter man har trænet ved at give den noget mere substrat til at opbygge muskel med. Allerede i antikkens Grækenland levede de første olympiske atleter af proteinholdige diæter med masser af ost og kød. I 1904 blev de første videnskabelige eksperimenter med protein foretaget. I 1960'erne kom det første proteinpulver bestående af mælk og æg på markedet. 70'erne og 80'erne var bodybuildernes guldalder med Arnold Schwarzenegger i spidsen. Den store fascination af muskuløse mænd betød, at proteinpulver begyndte at blive brugt af flere og flere almindelige motionister. I dag kan man købe proteinpulver med alverdens smage, f.eks. vanilje, chokolade eller banan. Det sælges på nettet og i fitnesscenter over hele landet. En spand med 2 kilo koster mellem 3 og 500 kroner. Det er nu 2 år siden Eldin begyndte at styrketræne. Han har brugt proteinpulver fra starten af. Det kunne hjælpe musklerne til at gro, selvfølgelig også med kost og sådan noget. Men det var det. Det var et godt supplement. Efter træning skynder Eldin sig hjem, så han kan nå at få sin proteinshake så hurtigt som muligt. Der er nogle forskningsstudier, der peger på, at lige efter styrketræning, så har du sådan set stimuleret din muskelproteinsyntese, altså muskelvæksten, den er sådan lidt i gang, og den kan du sådan toppe op, eller hvad skal man sige, ved at tilføre substratet lige præcis på det tidspunkt, hvor der sådan er mest syntese i gang allerede. Hvorfor bruger du proteinpulver? Det gør jeg, fordi at jeg tror, at det er et godt tilskud, efter jeg har trænet. Så har man ligesom det gyldne vindue, ikke, på omkring en halv time, så man helst lige skal have fyldt depoterne op, og derfor så bruger jeg det. Når jeg bruger proteinpulver, så tager jeg mere på, synes jeg. Jeg bruger proteinpulver på grund af, at det giver en god restitution i forhold til træning. Får du ikke nok protein gennem maden? Jo, det prøver jeg faktisk, men det er oftest nemmere. Man skal prøve at planlægge sin kost rimelig i detaljer for at få så meget protein, som man skal have. Nogle gange kan det godt være noget nemmere at nå op på det, man skal, bare ved at tage en proteinshake. Det vil umiddelbart mene, men det her med at kunne balancere det, du spiser, og så få nogle ekstra ting ind igennem altså supplementer som blandt andet proteinpulver, det synes jeg, det er en god idé. Det synes jeg ikke. Jeg tror generelt ikke, jeg spiser nok. Det er også derfor, jeg er så lille. Jo, det gør jeg også, men jeg kan ikke nå hjem og spise, inden der er gået en halv time. De fleste, specielt sådan i den vestlige verden, får jo måske mere protein, end de egentlig har behov for. Og det er jo så kun det her et spørgsmål om, at der er nogle studier, der viser, at det er timingen lige efter træning, der sådan skulle have en effekt. Der er så også studier, der viser, ikke det modsatte, men viser, at det måske egentlig ikke er så vigtigt. Det er bare lige nemt og hurtigt på den måde. Selvom forskningen ikke er entydig, så er det altså en god idé at gøre som Eldin og få et nemt og hurtigt proteinboost efter træning. Jeg spiser også meget sundt, synes jeg selv, ved siden af. Men det er meget nemt, bare lige det der med, at man skal bare bestille, eller man kan sagtens gå ned i byen og købe noget. Så skal man bare skovle det op med skeen, og så helt det ned.
Det kan være svært at forholde sig til, hvor meget protein der egentlig er i sådan noget her proteinpulver. I en almindelig proteinshake er der ca. 29 gram protein. Men hvor meget skal man egentlig spise i almindelige madvarer for at få den samme mængde protein? Sundhedsstyrelsen anbefaler, at en almindelig dansker skal have 0,75 gram protein per kilo, man vejer hver dag. Det vil i mit tilfælde betyde ca. 40 gram protein om dagen. Men hvis jeg nu vil til at træne og bygge en masse muskelmasse op, skulle jeg mindst have dobbelt så meget protein. Det vil altså sige mindst 80 gram protein om dagen for mig. Her har vi 2 skiver rugbrød, 1 skive kalkunbryst, 2 æg og et glas mælk. Det svarer cirka til de 29 gram protein, som der er i sådan en her. Der er helt sikkert nogen, der har et for stort indtag af protein, og hvad kan man sige, at de sådan set bare lige så godt kunne have spist noget sukker i stedet for halvdelen af det protein, der er i deres shakes, og så spare lidt penge på den måde. Hvis kroppen allerede har fået nok protein, og du drikker en proteinshake, vil kroppen have et overskud. Det overskydende protein omdanner kroppen til ekstra energi. Det er altså ikke farligt at indtage lidt for meget. Hellere for meget end for lidt protein, hvis man som Eldin vil se resultater af sin træning.